Sklerose, det er en sygdom i hjernen og rygmarven, hvor man har en form for betændelsesreaktion, hvor ens immunsystem er for kraftigt aktiveret. Det giver sig forskellige symptomer. Det kan være fysiske symptomer, som problemer med at gå og holde balancen, eller det kan være problemer med hukommelse, overblik, koncentration, det man kalder kognitive symptomer. Ja, man kan ikke tale om, at der er én årsag til sklerose. Sklerose er en sygdom, som har mange faktorer, der spiller ind. Der er en lille smule arvelighed i det. Der er nogle forskellige ting i vores omgivelser, i vores livsstil. Og hovedparten af årsagerne kender vi ikke rigtigt. Noget af det er sort uheld, og noget andet det er givetvis noget, vi bare ikke har opdaget endnu. Vi har allerede i de sidste par årtier fået meget, meget mere viden om sklerose. Og det vi kan se, der sker nu, det er, at vi får bedre og bedre behandling til patienter med attakvis sklerose. Så gode, som man måske lige frem i løbet af et årti eller to, vi kunne tale om, at nogen kan helbredes for sygdommen. Men vi har også et stort behov for at finde bedre behandlinger til progressiv eller fremadskridende sklerose. De behandlinger, vi har i dag, har kun en meget beskeden effekt. De er ikke virkningsløse, men de er for ringe i forhold til, hvad vi gerne vil kunne. Og der mangler vi en masse viden om, hvorfor man får progressiv sklerose og hvordan det kan behandles. Scleroseforeningens bidrag til forskningen i Danmark er utrolig vigtig. Scleroseforeningen yder økonomisk støtte til forskningsprojekter, men de giver også en overordnet ramme. De giver mulighed for, at scleroseforskere kan mødes og gøre, at der kommer samarbejder i gang på tværs mellem forskergrupperne. Vi har en mulighed for at få udbredt den viden, som kommer som led i forskningen, til mennesker med sklerose.